Et af de temaer, der kendetegner det der års generalforsamlinger i de landøkonomiske foreninger rundt omkring i hele Danmark, som vi er til i de dage her, det er jo, at mange undrer sig over, at der er en form for faktaresistens i samfundsdebatten, specielt når det gælder landbrugets forhold. Og hvis vi tager sådan noget som pesticider for eksempel, så er den debat meget følelses styret, og det undrer man sig over, og det er noget af det, der kommer til udtryk på generalforsamlingerne rundt omkring, og det kan jeg sådan set godt forstå. Hvorfor er det egentlig, at det er sådan, at man omkring brugen af kemi i landbruget måske ser bort fra, hvilke midler, der er godkendt, hvad er statsgodkendt, og dermed blåstemplet til at måtte bruges, og samtidig så blacklister man lidt de landmænd, som egentlig bruger nogle statsgodkendte midler, baseret på nogle følelser og nogle folkestemninger. Altså hvis et middel er godkendt, statsligt godkendt til, at man må bruge det, så er der jo en grund til, at det er blevet godkendt. Og så kan det jo ikke nytte noget, at det blev overrulet af, at der er nogle mennesker, der har nogle mavefornemmelser, som siger noget andet. Det svarer jo lidt til, at man siger, at vi har en hastighedsgrænse på motorvejen, som ligger på 110 km i timen, og nogle steder 130 km i timen. Men så er der en folkeopinion, som siger, at vi skal kun køre 80 km i timen, fordi det synes vi vil være bedst, og det er der en folkestemning om. Så vil man jo ikke sætte hastighedsgrænsen ned til 80 km i timen, hvis alle trafikforskere og alle folk, der ved noget om trafik, de siger, at man kan roligt køre 110 eller 130 km i timen på motorvejen. Hvis man har et system, man har sat op, og nogle godkendelsesprocedurer, og at man overholder landets love og regler og bruger nogle midler, der er godkendt, og man så bliver beskyldt for alligevel, selvom man benytter nogle midler, der er godkendt i alle ender og kanter, i verdens måske skrappeste godkendelsessystem, jamen så er det klart, så har vi jo nogle umulige forhold at producere under, fordi så kan man blive beskyldt for hvad som helst. Jeg synes, det giver god mening i den stolte debattradition, man har i landbruget, at invitere nogle af de kritikere, der er af moderne landbrugsproduktion indenfor, så man kan få en åben debat på generalforsamlingerne. Jeg synes, det er fint, at man på generalforsamlingerne tager op, at vi blev ramt af en historisk tørke sidste år, for eksempel. Men hvis man skal også prøve at kigge lidt fremad, og hvis man inviterer nogle af de mennesker indenfor, som er i opposition til landbruget, så kan vi jo også få en debat med de mennesker. Vi kan også lære af de mennesker,